den her video skal vi tale om sinusrelationerne. Og sinusrelationerne, det er tre ligninger, som der gælder i alle trekanter. Og det handler om det forhold mellem to par. Og hvis vi snakker om par, så siger vi, at en vinkel og dens modstående side danner et par. For eksempel A, B, C, det er de tre vinkler. Og så har vi så siderne lille A, lille B og lille C. Så vil sige, at vinkel A og side A, de danner et par. Vinkel B og siden B danner et par. Og siden C og vinkel C danner også et par. Det er tre par. Og sinusrelation udtrykker som sagt så en sammenhæng mellem to af de par. For eksempel det kan være A'erne og B'erne. Vi gør A'erne røde her, og vi gør B'erne grønne. Så siger vi så, at vi tager vinkel A og tager forholdet mellem vinkel A og dens modstående side af. Og det er faktisk ikke helt rigtigt det her, fordi det er ikke vinkel A divideret med side af. Det er sinus til vinkel A divideret med siden af. Det er det forhold. Det er den brøkte tal, som er det samme, som hvis vi gør det samme for B'erne. Det vil sige sinus til vinkel B divideret med siden B. Vi kan også bytte om. Her, der var det vinklerne, der var øverst. Op i tællerne og siderne ned i nævnerne. Og man kan også bytte rundt, så det er siderne, der står op i tællerne og vinklerne, der står nede i nævnerne. Det her er det, vi kalder for A-B-relationen. Vi kan også kalde det for BA-relationen, så bliver det bare om på højre og venstre side af ligningen. Vi kan også have AC-relationen, som er det samme som CA-relationen, eller BC-relationen, som også er det samme som CB-relationen. Nu formulerer vi det her som en sætning. I en vilkårlig skævvinklet trekant ABC gælder der, at sinus til vinkel A divideret med vinkel A er lige med sinus til vinkel B divideret med B. Det er AB-relationen. Samtidig så har vi også BC-relationen, og vi har AC-relationen. Og de tre relationer kan vi hurtigt skrive som den her kædeligning her. Forholdet mellem A'erne er lige med forholdet mellem B'erne, som er lige med forholdet mellem C'erne. Og det beviser vi lige. Og vi beviser kun AB-relationen. Det vil sige, at den her brøk er lige med den her brøk. Og for at bevise AB-relationen, så bruger vi arealformlerne. Og vi bruger her arealformlen for A og for B. Arealformlen for A siger jo, at arealet er en halv gange B gange C gange sinus til vinkel A. Arealformlen for B siger, at arealet er en halv gange A gange C gange sinus til B. Og de her to formler, de her to højre sider, er jo begge to lige med arealet T. Og da de er lige med det samme, så er de også lige med hinanden. Så vi sætter de her to højre sider lige med hinanden, så vi får to linjer går til én linje. Og den skriver vi om på. Vi kan se, at der er nogle faktorer, der går igen. Der står gang en halv begge steder, så vi kan gange med to linjen igennem, så forsvinder det. Der står også C som fælles faktor, så den kan vi fjerne, ved vi kan dividere med C. Så har vi A'erne og B'erne blandet sammen på begge sider. Så samler vi A'erne på den ene side og B'erne på den anden side. Og lad os bare samle A'erne på venstre siden. Det kræver, at vi fjerner B over venstre siden. Det gør vi ved at dividere med B. Sådan der. Og så kan man sige, at det der A, der står oppe i tælleren på højre siden, det kan vi egentlig bare rykke ud af tælleren. Sådan der. Og så kan vi så dividere med A, så den kommer over at stå på venstre siden. Så har vi A-B-relationen. Og jeg sætter den her i citationstegn. For det tænkt set har vi kun bevist A-B-relationen. Vi skal også bevise de to andre. Og vi skal også bevise, at det gælder for alle mulige trekanter, ikke bare en spidsvinkel, som det her ser ud til at være. Og faktisk, hvis vi nu tager og samler, altså dybest set, så kan vi jo bytte om på venstre og højre side, så B'erne står til venstre og A'erne står til højre. Men hvis vi nu prøver, som det står her, at rykke rundt, så B'erne står til venstre og A'erne står til højre, så kan vi jo starte med at gange A tilbage over på venstre højre side, og gange B tilbage over på venstre side. Så kan vi så dividere med A, med sinus til vinkel A. Der står her, så kan vi dividere med den. Og så kan vi dividere med sinus til vinkel B. Så har vi så lige pludselig med, at brøkkerne står omvendt. Man kan stadig bytte rundt. Og det er det så beviset for, at i sinusrelationerne, der må man selv bestemme,
hvad der skal stå øverst og hvad der skal stå nederst i bryggerne. Enten så står det, er det vinklerne, eller også så alle siderne. Tommelfingerreglen er, at man skriver dem op, som man har lyst, og hvis man leder efter en vinkel, så er det en god idé at skrive dem op med vinklerne øverst, og hvis man leder efter en side, så er det en god idé at skrive dem op med siderne øverst. Fordi det er som regel altid let at arbejde med noget, der står i en tæller i en bryg, frem for noget, der står i nævneren. Vi tager et eksempel. Vi har en skævdækket trekant her, ABC. Vi ved, at vinkel A er 57 grader, vinkel B er 85 grader, og siden B er 6. Det vil sige, at vi kender begge B'er, og vi kender den ene A'er. Så kan vi finde den anden A'er. Vi bruger A-B-relationen. Det skriver op her. Det er A-B-relationen, vi skriver op med siden øverst, bare for nemheds skyld. Og så for at isolere A i den her ligning, så skal vi jo gange med sinus til A, så det forsvinder over for venstre siden. Sådan her. Og så kan vi sætte ind. Sinus til 57 grader gange 6 divideret med sinus til 85 grader. Det giver 5,05 cirka. Jeg har sat sådan en lille stiplet kasse rundt omkring for at sige, at det er et cirka-tal, det er et afrundet tal, hvor de andre tal er givende værdier, det vil sige, de er præcise. Nu mangler vi så at finde de to C'er, og vi kan jo finde vinkel C ved at bruge vinkelsummen. 180 minus den ene vinkel, vi kender, minus den anden vinkel, vi kender. Det vil sige, den er 38 grader, den har vi her. Den er også den kasse omkring, så den er faktisk ret præcis, den er ikke afrundet. Nu kender vi så den ene C'er, så kan vi finde den anden C'er ved at bruge CB-relationen. Vi kan faktisk også bruge CA-relationen, for vi kender jo begge A'er. Men det er mere præcist at bruge B'erne, end at bruge A'erne. Fordi med B'erne, der er begge værdierne i parret givende. Det vil sige, de er præcise. Hvor med A'erne, der er vinklen given, men siden er udregnet og afrundet. Så vi bruger CB-relationen. Det vil sige, C divideret med sinus til vinkel, C er lige med B divideret med sinus til vinkel. B igen tager vi så og ganger med sinus til vinkel, bare her sinus til vinkel C, og sætter ind. Sinus til 38 gange 6 divideret med sinus til 85 grader, og det giver os ca. 3,7. Sådan.